Velkommen til Holmens Kødgryder. Det der er en sødamkylling. Og den her, den skal laves som mormor, vi har lavet den. Helt vildt usvært. Stille og roligt. Se her. Først så skal vi have noget salt ind i her. Så gnider vi lige rundt. Så får det lov til at stå der lidt. Så tager vi lige det her skind og stå af og gump dem af. Det er sådan set det eneste, du skal tænke på. Sådan. Så sætter vi en gryde over, hvor der er smør og lidt vindukernolie. Det dufter himmelsk. Så tager vi et bund frisk persille, som vi har skyllet ind i her. Måske så tager vi lige lidt mere. Sådan. Så den er godt fyldt op. Åh, det her det er godt. Så tager vi lidt mere salt på toppen. En lille smule peber. De her løg, de skaber alt smag. De kommer lige i bunden, sådan lidt ud på kanten her. Sådan. Nu dufter det af smør. Sødamkyllingen, som er friland, skal have sin sidste rejse. Den skal ned i en gryde, og den skal ned med brystet først. Sådan her. Og kan vi høre, der bliver talt. Der bliver talt der. Salt på toppen. Det er sådan her, det skal lyde. Det her, det er usvær aftensmad. Det får lige lov til at stå et halvt minut. Jeg kan høre, den bruner af. Og så kører der simpelthen vand over her. Og det gør vi simpelthen, fordi der skal have magi i gryden. Det taler den til os. Vandet forsvinder stille og roligt. Kyllingen, den skal drejes ind imellem. Og når jeg siger drejes, så cirka hver halve time vender vi den lige en gang, så den får på alle sider. Den skal have 2 timer hernede i. Kommer der magi, smag og masser af aftensmad. Om 2 timer, så er der aftensmad med skysovs og kartoffel.